Poul Rasmussen er kommet så over det umiddelbare chok over fundet af tre døde havørne i mandags, men han er stadig mærket af det. Det er møghamrende trist, når man har oplevet succesen med, at de kom her. Og, ikke mindst fordi den der lokale opbakning, der er blandt beboere, som kan gå herud og se op på bredden og nyde fuglene. Ja, det er trist, at de ikke er der mere. Her for foden af redden fandt man en han og to unger, der var faldet ned og var døde. Fundet sker efter en anden havørn blev fundet død den 18. september, ikke langt herfra, og Poul Rasmussen er overbevist om, at havørnene er blevet forgiftet. Når ligger tre døde ørne inden for få meter af stammen på redetræet, så er der ingen tvivl om, at han er kommet hjem med et forgiftet bytte, og så man har fået ungerne, og i løbet af ganske få minutter, så falder de alle sammen døde om. Hvis de havde været sådan forgiftet eller været syge af en eller anden årsag, så havde de jo været alle mulige andre steder og faldet ned der, hvor de nu var. Ja, det var fugleinfluenza for eksempel og sådan noget. Så vil de ikke sætte så tæt, som det gør her. Så der er ingen tvivl for mig. De døde havørne er sendt til DTU, hvor de skal obduceres. Mistanken går på, at de kan være forgiftet med nervegiften carbofuran, der har været forbudt i 12 år. Svaret kender man først en gang i næste uge. Skulle det vise sig, at ornitologerne får ret, skal de ikke sætte næsen op efter at få nogen dømt, for drab på rovfugle bliver så godt som aldrig opklaret, siger Poul Rasmussen. Opklaringsgraden inden for sådan noget er desværre nul, altså man kan ikke finde de skyldige. Men det værste er jo igen, der kan stadigvæk ligge gift derude i naturen, og det kan jo godt gå ud over vores hund, det kan også gå ud over alle mulige andre rovfugle, så hvis der er nogen, der finder et eller andet, så kan vi bede dem om at og råbe vagt i gevær. Det kan være svært at forstå, hvorfor nogen skulle have interesse i at komme et dyr til livs, der på ingen måde er en trussel for mennesker. Også for Dansk Ornitologisk Forenings formand på Fyn, Henrik Kalker. Hvis der er tale om en forgiftning, hvad kunne motivet så være? Ja, altså det undrer os jo også virkelig meget. Men jeg tror, man skal kigge i forhold til en kultur, hvor nogle mennesker betragter naturen som en køkkenhave, en nyttehave med mennesket i centrum. Og er der noget i den have, man ikke bryder sig om, vips, så bliver det luet væk. Derfor håber han, at man fra myndighedernes side vil være med til at ændre den kultur. Og det gør vi jo ved for eksempel at oprette et faunapoliti og øge straffen for de her overtrædelser, fordi at det ved vi jo fra andre ting, at vi kan godt ændre mentaliteten, vi kan godt ændre kulturen på forskellig vis, og det gør man fra samfundets side ved at signalere omkring den alvor, man ser på tingene. Poul Rasmussen har fulgt ørnene på Tåsinge de sidste 7-8 år. Han frygtede, at hunørnen lå død i reden, men dronebilleder viser, at det heldigvis ikke er tilfældet. Poul Rasmussen så forleden en voksen ørn flyve over skoven, og det giver håb for, at hunden lever og kan finde sig en ny mage. Med den havørnbestand, vi efterhånden har, så er der rimelig gode chancer for, at der skulle komme en hanørn over på et eller andet tidspunkt. Det kan godt være, at den så ikke lige er kønsmoden nok endnu, men så i løbet af et par år måske, at de kan blive et nyt par, og vi får brugt redden højt igen, så det kunne være fantastisk.